Velkommen til et helt nyt afsnit af Den Hårde Tone. En podcast, der i virkeligheden er et awards show. I dag med mig, der har jeg en fyr med. Det hedder Henrik Kral. Inden vi går i gang med Henrik, så har jeg to ting, jeg vil sige til dagens podcast. Det første er, at vi kommer til at berøre nogle ret kontroversielle emner af min fornemmelse. Og der vil jeg gerne sige, at på vegne af Tagrock og Royal Unibrew, som er vores sponsor, og Den Hårde Tone, at de her holdninger selvfølgelig kun er personens egne, og ikke brandets, naturligvis, eller min egen for den sags skyld. Men vi har inviteret ham ind, fordi at Henrik Kral, han er en musiker, der har startet et af de vigtigste heavy bands i dansk metalhistorie, ifølge mig selv i hvert fald. Velkommen til, tak. Henrik. Tusind tak. Og tak for de pæne ord. Det var så let. Det er jo det, vi gør her. Det hedder Den Hårde Tone, men vi er ikke bange for at rose. Det var godt. Henrik, prøv at tage os tilbage til det, der må blive 90'erne. Slut 90'erne. Og du starter simpelthen... Nej, 2001. Du starter Mercenary i 2001. Det er forkert. 1991. Det var det, jeg læste. 91. Vi er helt tilbage i 91. Altså over 30 år siden. Ja. Der er mig og Andreas og en, der hedder Hønse. Vi havde sådan en spændende idé nede i ungdomsklubben, hvor vi gik dengang. Vi var meget, meget unge. Det kunne være fedt at lave noget, fordi vi var begyndt at høre noget heavy, sådan for alvor, ikke også? Masser af Slayer og sådan noget. Hvad fanden er det? Det er fedt. Skal vi ikke prøve at lave noget selv? Og det blev bare enige om, at lad os prøve at tage ned på Trækanten, som det hed, ude i Aalborg Øst, og spørge, om vi kan få en tid dernede. Og så prøve at tage ned og øve og se, hvad vil du spille? Du ved, vi anede ingenting. Det var totalt leg, det hele, ikke også? Jamen, jeg vil godt spille bas, og Andreas vil gerne synge, og hun vil gerne spille guitar. Så tager vi sgu ned og prøver. Og det var så på det var lørdag den 26. maj 1991. Faktisk den dag, der var Aalborg Karneval, det sprang vi over, fordi vi skulle spille noget metal. Vildt, du kan huske datoen. Ja. Så går der jo... Klokken 15. Så går der jo det, der ligner 15 år, og Mercenary får jo opbygget sig noget af et navn. Ja. For spillet på de store festivaler, Roskilde, Dynamo. Vi så snakket om det i bilen på vej herhen. Ja. Og der sker noget, ikke? I er på toppen af verden. Det føles i hvert fald. Det føles i hvert fald, som om der er vildt meget fremdrift lige pludselig. Hvorfor stoppede det? Du stoppede jo i 2004? Nej, jeg stoppede i 6. I 6. Hvad? Jamen, i 2004, der udgiver vi jo så 11 Dreams, som er den plade, der virkelig slog igennem internationalt. Og vi kom på Century Media Records og fik nogle vanvittige anmeldelser og lavede interviews og tæskede rundt. Og havde bare gang i... Vi var i TV og sådan noget også. Test Nationen, det ved ikke om nogen af jer så det dengang, men så fjollede programmer, og også det der musikprogrammet på DR2 og sådan noget. Vi var bare i vælten hele tiden. Og så havde jeg jo sådan en drøm om at komme på turné sammen med et band, der hedder Nevermore, som var mit favoritband fra 99 og så frem til 2000, og ja, stadigvæk faktisk. Men for at så komme på samme label, og så spørger jeg jo så Leif Jensen, vores manager der, kunne du ikke skaffe os på en tur med Nevermore? Og der gik ikke andet end, hvad gik der, et par uger eller en måned, så skete det. Så sagde han, I skal på tur med Nevermore, og jeg var ved at dø. Jeg tænkte mig, shit mand, skal vi møde dem? Det er fedt. Du ved, Starstruck. Og det var sådan 35 datoer rundt i hele Europa. Og hen er slutningen af den her turné, som bare er gået skide godt hele vejen igennem. Vi klikker skide godt med bandet, og vi har bare den fedeste tid sammen. Så skal vi spille i Amsterdam her, den aften der. Og jeg sidder og spiller kort sammen med Mikkel og Morten nede i loungen i bussen. Og så siger jeg til Mikkel og Morten der, at jeg skal lige op og slå en streg. Jeg skal sætte en pis. Vi fik nok også nogle bajer eller noget. Det tror jeg. Må ikke? Jo. Så jeg går ud og pisser, og så jeg kommer ud fra toilettet der nede bagerst i bussen, der kører ham her, chaufføren,
som sådan havde en lommelærk og noget. Han sad og måske er pimpet lidt, faktisk. Han tænkte lige, at han prøver at køre over for taxagrønt. Er ikke det, de kalder, når der er gult. Samtidig med, at han ser to politibiler, der holder over på den anden side, så siger han, shit, det duer ikke, det her. Og så klodser han bremsen. Det er lige i samme sekund, som jeg kommer ud fra toilettet. Og hvad gør Henrik Krall? Han flyver jo så fra toilettet op til buschaufføren, helt op til ruden derop. Så det var jo mange meter. Og Mike og Mikkel, de sad også bare, fuck, det lignede lidt fra The Matrix. Altså, du ved, sådan en elastik, der bare, pum, jeg fløj bare. Og så der besvimede jeg med det samme. Og det næste, jeg så kan huske, det er, at der er en, der står og klapper mig i hovedet. Det er så Leif Jensen, ham fra Century Media, der får mig vækket tilbage til live. Jeg var gået helt i sort, ikke? Og jeg kunne bare mærke med det samme, det brænder. Det, hele rygsøjlen, den brænder simpelthen. Det, der er ild i ryggen. Det var helt vildt smertefuldt. Og det resulterer jo så i, at jeg fik en masse smertestillende piller og alt muligt lort for at kunne gennemføre den koncert om aftenen, hvor jeg så siger til Mikkel, du er nødt til at tage al vokal. Jeg kan ikke overhovedet. Og der var så en karateklub lige ovenover, hvor der var en massør, der også ligesom fik knækket mig lidt på plads. Det lyder ikke godt. Nej, det var slet ikke sjovt. Nej. Men lidt heldigt også med at jeg kunne gennemføre den her koncert her. Men det var virkelig... Og så går du sådan set igennem et smertehelvede i nogle år, kan jeg forstå på det hele? Ja, i 7 år. Ja. Hvor jeg på samme tid har en dreng, der er 3 år til 10 år, og jeg kan ikke hverken spille fodbold eller noget som helst. Nej, og det er virkelig... Og du mister din plads i Mercenary efter det også? Altså, jeg giver det fra, vi kommer hjem i november 05, og så hen til marts. De 4 måneder, der forsøgte jeg, for jeg ville ikke give op. Nu har jeg jo kæmpet med det her, kæmpet for at få det her på skinnerne i 15 år, så jeg ville simpelthen ikke give op. Men jeg kunne bare mærke, at hver gang jeg, hvis jeg kom op og øvede op og skulle synge, bare det at synge i 2 minutter, det satte simpelthen ind i ryggen, og så kunne jeg så ligge ned i 4 dage efter. Skøn. Bare ved at synge i 2 minutter, så tænkte jeg, det kan jo ikke lade sig gøre det her. Det er vildt. Det giver mig sådan nogle mindelser om det der turliv. Hvad er det, han hedder, ham der? Fra, han var med i MC's Fight Night Battle. Han var announcer. Ja. Altså, det er jo vildt det der med at være på tur, fordi han havde pis, og så var han stiv, og så har han bare simpelthen taget den forkerte retning. Så er han hoppet, så han simpelthen gået ud af døren. Ej. I stedet for at gå... Altså, det er vildt, altså det har også slået mig nogle gange, når jeg selv har været på tur, hvor udsat man er, når man er, det er man sådan, nemlig på sådan en rejse der. Ja. Jeg har glemt noget vigtigt. Det er jo, at det er fredag i dag, da vi optager her. Jeg vil gerne byde dig på en bajer, hvis du... Endnu mere vigtigt, det er den 13. Den 13. Fredag den 13. Er der grund til at drikke en bajer på det? Ja, det skal det. Den skal fejres. Lad os gøre det. Jeg tager sgu en anarkist i dag. Så er der ikke noget bedre end sådan en Royal Export her. Det lyder sgu godt. Ved du hvad? Carl. Ja. Mercenary. For mig igen, i hvert fald i Danmark, et af de bands, der står ud. Ja. Gør det godt sammen med Nemec, med Hatesphere, med Raunchy, Volbeat. Du fortalte mig, at de havde varmet op for jer på et tidspunkt. Ja. Alle er sådan lidt på vej frem der, og du ryger så ud af Mercenary, men kommer så tilbage med et projekt. Altså i... Ja, og det er jo her, det begynder at blive lidt spændende, men kan du lige Fire Soul? Det starter du i 16. Man kan sige, at jeg tænker over det, lige fra jeg stopper i Mercenary. I 2006, så tænker jeg, jeg har nogle idéer og noget, som jeg vil bruge i noget frem. Altså, hvis jeg nogensinde kommer på benene igen, og kan noget igen. Det, der fik repareret min ryg, så jeg kan fungere i dag, det var akupunktur. Okay. 7 års, kiropraktor, fysioterapeuter, glemme. Det gjorde ingenting. Nej. Akupunktur. 6 behandlinger, 20 minutter, bum, 95% smertefri. Det var uhyggeligt. Og så kunne du komme tilbage til musikken. Ja. Ja. Og det er ikke en reklame for akupunktør eller noget, men det er bare, jeg synes, det er vildt. Du må godt reklamere for akupunktør, det er da en skøn ting. Ja, men jeg synes, det er vildt, at sundhedsvæsenet slet ikke kigger den vej. Altså, det var mig selv, der bankede i bordet og sagde, enten så skal jeg have en operation, eller så hopper jeg ud fra et højhus. Jeg er ligeglad. Ja. Der skal ske noget drastisk. Ja. Jamen, han er lige sidste skud i bøssen. Hvorfor kommer du på det her 7 år senere?
Nu begynder vi at komme ind på de her mistillidsting, ja, som vi kommer til at berøre lidt. Ja, det starter, der starter sådan starter lidt. Det lidt der i sundhedssystemet? Ja, det gør det faktisk. Fordi jeg var faktisk lidt... jeg var lidt vred over, at der skulle gå 7 år, før at han kom og så kom med den her tanke, at man kunne prøve akupunktur. Ja. Og jeg siger, jamen det... Jeg er da klar på hvad som helst. Har du ikke lagt mærke til, hvor desperat? Jeg kan ikke fungere. Jeg kan ikke noget som helst. Alt det, jeg gerne vil. Men lad os hoppe lidt i det så. Fordi Firesoul, du starter Firesoul, og du har nogle ret prominente navne med. Du har Jakob Hansen med. Ja. Du har folk fra Nubi Skate med. Du har dine gamle venner fra Mercenary med på det her projekt. Ja. Og der bliver ligesom... Der bliver lagt op til, at nu skal der fandme ske noget. Nu, der blev hypet lidt, ja. Der blev hypet, og Facebook-siden, og der sker nogle ting. Ja. Og vi sad i bilen herhen, og så sagde du til mig, ja, prøvede i så mange år på at få hype det her bane, og så ødelagde, jeg ved ikke, om du sagde jeg, men det blev ødelagt på en halv time. Ja. Prøv lige at genfortælle fra din vinkel, fordi jeg kan godt huske alt det her, men fra din vinkel, hvad var det, der foregik? Og hvornår er vi her i verden? Altså, Firesoul, det første, jeg finder, det er i 2009. Og så finder jeg Jakob Hansen i 11. Eller finder jeg ringer til ham og siger, mm-hmm, jamen, for fanden, det ville han sgu gerne. Og så videre med Mikkel og Morten, og det er bare slag i slag. Og så i 16, så har jeg så den komplette lineup, hvor jeg tænker, det er The Dream Team, ikke også? Det er fandme et fedt hold. Og fede folk, der er med, der kan deres kram. Og jeg kunne ikke vente med selv at komme i gang med endelig at komme på banen igen. Og så der i 16, der starter vi egentlig med at skrive noget musik. Og gør vi egentlig hen omkring 19. Fra 16 til 19, de 3 år, der får vi skrevet en hel masse musik. Og virkelig, virkelig lækker tråd. Jeg var vild med det. Og så... Så er det sådan, at Lars Winter, jeg sagde til Lars Winter, da vi startede, det der med kæreste og sådan noget, pas lige på med det. Ja, fortsæt. Ja, pas lige på med det, fordi vi skal lige have den her plade ud, så finder du en kæreste, Lars. Fedt. Det var han bare helt med på. Det var vi enige om. Skide godt. Og vi skriver, og vi går ved, og jeg kan begynde at lave tekster, og begynde at indspille vokaler. Lytteren kan nok nu fornemme, at der har været en helvedes masse udskydelser af tingene. Ja. Der er faktisk så mange udskydelser, at I når ikke udgive noget sådan rigtigt? Nej, desværre så finder han så en kæreste i er det kæresten, der er skyld i penge? Okay. Og flytter til England. Det tror jeg ikke helt på. Kan det være det eneste? Jamen, han flytter til England. Nå. Og det var mig og Lars, der sådan var det der kreative team, der virkelig arbejdede godt sammen. Okay. Og det var det, jeg netop prøvede at forhindre at skulle ske. Det skete så. Og det forstår jeg stadigvæk ikke. Men fred nu være med det. Det er vand under broen. Der var vi så, og i 19, der får vi indspillet en masse, 18 og 19, der får vi lidt lavet noget pre-production. Jeg har masse på min telefon, masse fed tråd. Og det har jeg kun, og det har de nok også nogle af de andre i bandet. Men i 19, og så flytter han jo så til England, og så 19 og 20 går, der sker ikke en skid. Intet, alt er gået i stå. Kommer igennem 21, og der pandemi, og der er alt muligt i gang. Og så hen i december 21, så synes jeg, der er gået faktisk 3 år, eller nej, prøv at 19. Ja, det føles som 3 år i hvert fald, at der ikke er sket noget som helst. Og jeg kan ikke holde den der hype i gang inde på Firesouls side og sige, det kommer snart, for jeg tror ikke selv på mere. Så tænker jeg, så fred være med, men som en ærlig tanke, så havde jeg sådan... Jeg havde undersøgt lidt omkring den her pandemi, der kørte. Den her corona-ting, der bare kørte i medierne 24-7. Og sådan egentlig kom frem til, at de der vacciner, de er måske ikke helt, som de lover og siger. Kan du huske, hvad du ordret skrev? Fordi jeg kunne ikke finde det igen. Nå! Du har fjernet det. Og det tror jeg, det faktisk er blevet fjernet af Facebook. Jeg har ikke fjernet noget. Okay. Men det blev fjernet, det blev censureret væk. Censur har været voldsomt meget i gang de sidste 2 år. Det er vi enige om. Ja. Det var en meme. Det var ikke noget, jeg skrev, det var en meme. Okay. Det var The Never Ending Story. Ja. I 1984 så er det den der med den hvide drage, og i dag der er så corona. The Never Ending Story. Den smed du op på bands? Ja, den smed jeg op på Firesoul-siden, og det var jo en fejl. Altså,
Det er det jo. Hvad skete der så? Reaktionerne fra bandmates og så videre? Ja, netop så. Så skrev, jeg tror faktisk, Hansen var en af, han var nok den, der var hurtigst ude. Mm. Gik ikke meget mere end 5 minutter, tror jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Men det kom jo simpelthen som perler på en snor. Og så Hansen, han sagde, det ville han sgu ikke være med til. Og det skulle ikke bruge bandets navn til og alt det der. Og det kan jeg også, altså i bagspejlet kan jeg jo godt se, det er også forkert. Altså det er det jo. Det var min holdning. Det var ikke bandets holdning. Hmm. På trods af, at jeg følte så meget for den sag, at jeg følte, at den her holdning burde alle jo have. Fordi jeg følte, at det var så rigtigt. Og det føler jeg så stadigvæk. Det er jo det, der langt ud. Det er ikke bare noget, jeg følte i 21. Det er der stadigvæk. Men bandet, det smuldrede simpelthen i opløsning. Den line-up smuldrede simpelthen i løbet af en halv time. Så du lavede en meme, og så døde bandet? Ja, en meme, og så gik der en halv time, og så er det. Ja. Nå, men banen går i opløsning for mindre i dag. Det men jeg fornemmer heller ikke, som du siger, jeg fornemmer heller ikke, du fortryder heller ikke, jeg ved ikke, om du måske, jeg ved ikke, fortryder du? Jeg fortryder jo ikke advarselen. Okay. Det gør jeg ikke. Hvis du ser nogen, der står ved at hoppe ud for bjerg, og du siger, ej, lad være, det skal I sammen ikke gøre, det kan I sgu dø. Men havde du ret i det? Hva? Altså, føler du, du havde ret i det, at folk var ved at hoppe ud af et bjerg? Ja. Den har du stadigvæk i dag, at det er jo det, er det der sker. Nej, altså ikke. Nej, jeg er også blevet klogere. Jeg er blevet endnu mere. Men det er en russisk roulette, lad mig sige sådan. Okay. Det er nok lidt mere præcist end et bjerg. Altså, du tager en revolver, og så er der et skud i, men der er så 5, hvor du kan være heldig. Og du hensyder til vaccinen her, ja. Kan jeg næsten fornemme, ja. Og det bunder i et studie, der er lavet i Danmark for ikke så lang tid siden, Max Melling og Vibeke Mannicke, og så hendes mand, som er blevet... Altså Mannicke, hvad sagde du, Vibeke Mannicke? Ja. Ja. Hun er også blevet meget uskyldt, må man sige. Ja, det må man sige. Ja. Men man skal passe på, hvad man siger, åbenbart. Ikke? Men man det er studie. Man kan næsten fornemme, du også er i gang med at være lidt forsigtig. Det havde jeg ikke. En lille smule, man skal jo passe på, ikke? Men, ja, okay. men nu er 24 millioner studier, der er lavet om alt muligt. Mm-hmm. Der er studie nummer 426 i verden i dag. Så det bliver taget rimelig seriøst, og det er et rimelig gennemgribende godt studie, som jeg synes giver. Er det studien, der påviser, at vaccinen egentlig ikke havde den store effekt i det store billedeagtigt? Den påviser, at der er 3 varianter af Pfizer. Der er 3 varianter af Moderna, okay. Og der er 3 varianter af AstraZeneca, og der er 3 af Johnson & Johnson. Okay. Og vi kan kalde den gul, grøn og rød. Nå, nu får du det til at lyde som Matrix. Ja. Nej, det er ikke nej. Nej, altså bare, den grønne, det er den blide, det er den milde, der er ikke så meget skummelt i. Den gule, den giver lidt bivirkninger. Den har noget på sigt. Så er der noget big pharma farlig spiller ting, jeg er gang i. Ja. Ja, big pharma, dem kan man ikke helt stole på. Det handler om penge. Jeg tror 100% du har ret i, at der er nogle ting. Ja, men det er klart. Det er penge. Der er mange film og dokumentarer, for eksempel den måde USA er blevet bedøvet med opioider. Så der selvfølgelig er der de her ting. Ja. Man kan være uenig eller enig med dig i de her ting omkring corona. Føler i hvert fald, at vi er over på den anden side, når det kommer til corona. Og vi er inde i en verden nu, hvor at grunden til, at jeg hæver dig med hele vejen fra Aalborg, det er fordi, du som en af de få musikere, jeg kender, tør at stå på den anden side. Ja. Yeah. Vi har for Koda... Der snakker om mere ligestilling mellem kønnene i musik. Vi har LGBTQ+-miljøet, hvor vi alle sammen gør meget for at inkludere. Og der melder du dig ud. Altså, det er... Og igen, jeg har dig med, fordi jeg også gerne vil have hævet mig selv ud af mit eget ekokammer. Ja. Af folk, der måske siger de samme ting og er enige om de her ting. Jeg kan godt tænke mig at forstå din karakter. Ja. Hvordan har det været at stå fast i de her værdier, som du har fået, eller som måske altid har haft, men som du i hvert fald er meget offentlig med. Hvad har det gjort? Det har ædret med at være hårdt. Ja? Altså, det har det jo. Lige fra, altså... Jeg tror, det er også derfor, jeg beundrer dig i din kamikaze. Yes. Det gør jeg da. Ja, jamen, det er, fordi det er jo sindssygt, men... Ja, undskyld. Jeg synes ikke, det er sindssygt. Jeg synes, det er helt naturligt. Jeg synes, det er sund fornuft.
Og jeg synes, det er baseret på en masse fakta, jeg har indhentet igennem ja, 3,5 år efterhånden, ikke? Når du står fast i din virkelighed i bund og grund. Ja, ja, det er ikke lige... sådan, jeg føler ikke, at jeg lever i en illusion. Nej, jeg har ikke sådan en eller anden dårlig paranoia. Men... Jeg er helt ved min fulde fem. Jeg skal ikke lade den stå for længe, så bliver det komisk. Hvad er det? Paranoia? Nej, jeg vil gerne høre dig sådan, det jeg faktisk startede ud med at sige. De konsekvenser, der har været. Ja. Du må jo have haft, måske stadig har, en helvedes masse venner i musik. Hvad er der sket? Ja, ja, altså man kan sige, det startede jo allerede. Altså den der, i december 21, hvor jeg smider det her meme op, og jeg blev angrebet. Altså det føles som, jeg tog en finger og stak ned i et glas, med, eller et bassin med piratfisk, og det gjorde bare, det gik sabestærkt. Jeg blev angrebet fra højre og venstre. Bandmedlemmerne for det første, og så kom der alle mulige fans, og de her nye fans, og alle sådan noget. Alle gik amok. Mm. Det var bare blodbad. Nu skulle Carl bare vide, at han er helt fucked. Okay. Jeg havde følelsesskjoldet op, fordi jeg vidste, at jeg havde retten på min side. Det følte jeg 100%. Mm. Det gør jeg stadigvæk. Men det følte jeg, og derfor tog jeg ikke det der til mig, fordi du ved, det er ligesom... Er det muligt? Ja. Fordi vi har haft gæster herinde, hvor vi har snakket med dem. Men det var hårdt alligevel. Ja. Altså, men du selvfølgelig nordjyde, det er noget andet. Men det er jo ikke sådan, jeg ikke kunne sove om natten bagefter. Nej. Og der røg måske 50 venner på Facebook, men jeg gainede 300 bagefter. Nå, okay, fordi det var ikke rigtige venner, det var bare 50. Jeg tror du mente 50 rigtige venner. Nej, dog ikke. Har du mistet rigtige venner på at være det er jeg ikke i tvivl om. Ja. Der er nogen, der bare har vendt mig ryggen og ikke ville snakke med mig, fordi du er helt gagag, ikke? Mm. Ja. Og det er fred være med det. Og du er ikke gagag? Nej, det synes jeg ikke. Hvis jeg skal fungere i forsikringsbranchen, eller... Der er mange ting, hvor hvis jeg var gagag, så... Det kunne ikke lade sig gøre. Men det er klart, at de holdninger, de er jo kontroversielle, fordi det er jo ikke det fjernsyn, jeg siger. Det er jo ikke det inde i TV, de siger. Faktisk har jeg jo lært at vende 180 grader. Når de siger det her ind i TV, så tager jeg den anden vinkel og siger, så er det sikkert det modsat. Mm. Så hvis de anbefaler vaccinen, så tager jeg den ikke. Hvis de mener, at det er Rusland, der er de helt slemme, og Ukraine, der er de super gode, så vender jeg om og siger, jeg tror ikke helt, det er så sort-hvid. Altså, det er hvor kommer så det derfra? Altså, jeg tror ikke, du er den eneste, der har det sådan der. Nej, det er jeg bestemt ikke. Men hvor, jeg er meget interesseret i at høre, hvor den der... For mig, der lyder det... Det var meget sjovt, jeg snakkede med min kæreste, om jeg skulle have dig på besøg i dag. Og så vi bare et billede af dig. Jeg håber ikke, du tager det her ild op. Og så sagde hun, han ligner en, der bare vil gerne være på tværs. Åh, okay. Det var sådan, hun sagde det. Nå, er det gamle Facebook-billede? Ja. Der, hvor du ser rigtig hård ud. Hvor du spiller musik. Når jeg spiller musik, okay. Du har hovedet tilbage, du ser sådan rigtig badass ud. Ikke? Ja. Men hun var bare hendes som kvinde. Ja. Hendes første reaktion var... Han vil bare være på tværs. Han vil gerne være på tværs. Hvor, og det er faktisk lige for at fortsætte den. Hvornår... Min lillebror var på tværs. Helt ja. Vildt. Ja. Anti alt. Og det er der, jeg har det fra. Ja. Jeg er bare den blide udgave af min lillebror. Okay. Så det er noget, du er vokset op med? Ja. Hvis alle går til højre, så er det til venstre. Jeg følger ikke flokken. Hvis de alle sammen vil den vej, så går jeg den vej. Og det ved jeg ikke, hvorfor det er sådan. Men sådan har jeg det. Mm. Og sådan har jeg også i musikken. Jeg gider ikke lave musik, som alle andre også har lavet. Jeg vil lave min egen stil, min egen ting. Og det synes jeg også, jeg fik gennemtrumfe på 11 Dreams. Der var det jo netop den musik, jeg havde gået og drømt om hele mit liv at lave. Noget, der ikke ligner det andet. Det må ikke ligne det andet, fordi hvad er så ved at lave det, hvis det bare lyder som alt andet? Det skal skille sig ud, det skal være unikt. Og det blev det også, og det synes jeg, det var. Det er klart. Ja. Og Nuclear Blast sagde til mig her for, hvad er det, et års tid siden, at den plade er jo simpelthen så sindssyg. Altså, vi var så mange hernede, der bare var ved at røge hår af os selv over, at vi ikke fik udgivet den plade, at vi ikke fik den, at Central Media fik den. De var helt... Altså den, vi snakker nu, Mercenary. Ja, det var så altså, yes, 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 ja. Yes. Men det der igen med at skille sig ud og gøre noget, der er anderledes. Jeg tænkte jo, at der var ikke nogen i 2004, i hvert fald ikke danske bands, der sådan havde helt den der med Beauty and the Beast-vokal. For Mikkel, han synger jo super flot. Og jeg har den harske der med growl og skrig og råb og sådan noget. Og når de så kombinerer der, det var vildt. Det var nytænkende.
Det her med at være på tværs, eller hvad man siger, du er ikke på tværs. Det er det der med at være kontrær i hvert fald. Ja. Mm. Har det noget at gøre med, at man... Har det noget at gøre med opmærksomhed? Nej, altså, nej. Slet ikke. Nej. Fordi det er jo sådan lidt, du er lige pludselig ude af gamet, ikke? Du er lige pludselig fejersol går i opløsning ud af sig selv, og... Du poster også nogle rimelig vilde ting. Ikke vilde ting, du poster nogle rimelig anti-woke stuff. Ja, der er lidt hister her. Jeg prikker lidt til nogle ting. Det gør jeg. Jeg kan godt lide at provokere en lille smule, uden at gå over stregen. Nu har jeg haft en gæst her i huset, som sagde, så længe jeg passer mit, så pas dit, så skal vi nok alle sammen klare det. Den lever du ikke sådan helt... Du kan ikke lade være med at stikke til bi. Tingene, ikke? Nej, men... Hvor er det, verden går galt i byen, ifølge dig? Verden er jo helt... den er helt ravnerok lige nu. Okay. Prøv at forklare. Altså... Og det hænger sammen. Og der er vi igen i noget konspiratorisk, vil du nok kalde det. Men der ligger et dokument fra John J. Rockefeller i 2010, der hedder Operation Lockstep. Og det er altså 13 år siden, det her. Der beskriver en rækkefølge med en pandemi og nogle krige og nogle, hvad hedder den her, inflation. Inflation, ja, sorry. Inflationen og jamen, du ved, panik, kaos, mere krig, mere drama, mere panik, mere tv, der bare kører med... Der er aldrig positive nyheder i tv mere. Så vi er en... det har der aldrig været. Vi er et spil. Der er ting, der er forudbestemt ifølge, hvad kaldte du det? Lux? Rockefeller, Operation Lockstep, ja. Hvor får du det her information hen? Jamen, det kan man skulle søge alle steder på nettet. Ja, altså er der du bestemte fora, læse... for eksempel? Hvad siger du? Er der bestemte fora, man skal for at finde det her? Du kan læse, der er en bog, Klaus Schwab, han udgav i 2020, der hedder COVID-19, The Great Reset. Der står det hele i. Mm. Der kan du faktisk sidde og se. For fanden, det er jo det, der sker lige nu. Det er jo ikke tilfældigt, at der er den her woke-ting. Det er ikke tilfældigt, at der er inflation. Det er ikke tilfældigt, at der er krig i Ukraine og med Rusland og Ukraine. Det er heller ikke tilfældigt, at Israel og palæstinenserne dernede, de lige har startet igen. Det er heller ikke tilfældigt. Men hvad er det så? Det er en plan. For hvem? For globalisterne. Dem, der står bag hele pisse. Deep state, globalisterne. Hvad er deres endelige mål? Det er at få total magt og få os alle sammen i et smidt ind i et slags digitalt fængsel. Men hvis de allerede har sat en plan for os de sidste 13 år, har de så ikke magten? Nej, den startede jo først i 20. De har lavet et manuskript. Den var der, den er også meget, meget længere tilbage, men den blev revideret i 2010. Den har jeg derhjemme, hvor man kan se rækkefølgen. Faserne, det er i faser det hele. Okay. Der er også den her Suonic Plague, du ved, en Suonic, så Lockheed... Lockstep. Lockstep-dokumentet har ramt rigtigt med alt? Ja, 99%, ja. Okay. Som er skrevet i 2010? Ja. Så alt det, vi gennemgår nu, det er noget, der er skrevet tidligere. Men er det ikke noget, vi gennemgår... Og du kan også læse det i, The New Order. Men er det ikke noget, vi gennemgår, fordi det er meget normalt. Inflation kommer jo sådan cirka i... Det kommer. Det er jo cirkulært. Ja. Det kommer jo igen. Det er ligesom med oliekriser, der kommer også rentedyk, og der kommer aktiedyk, osv. Ja. Men der, ikke, er noget, deep state. Der er noget deep state her. Jamen, synes du ikke, alt det stiger i pris, og alt bliver dyrere, og alt bliver mere og mere besværligt? Jo, vi bliver også rigere, og folk bliver mindre fattige. Og der er mindre krig, og der er flere folk med flere penge. Er der mindre krig også? Ja da. Selvfølgelig er der det. Mm. Det kan du jo så læse dig op til. Hvad med klimakrisen? Tror du også, den er 100%? Den er bare... Jeg tror 100%, at der er klimaforandringer, der er menneskeskabte her. 100%. Ja. Hvad det gør, det ved jeg ikke. Det kan jeg kan ikke spå. Jeg er ikke fremtidsforsker. Nej. Men jeg tror bare mere, at... jeg tror, jeg prøver at finde en mening i... Ja, nemlig... Det, du vil stå for. Ja. Det, du står for. Altså, det, du gerne vil stå på mål for. Og det med deep state, det er jo fascinerende, men samtidig også skræmmende. Er det et fællesskab, du har med nogen andre, for eksempel? Jeg vil sige sådan, at hvis... Altså, der er mange, de kalder de her konspirationsteoretikere sølvpapirshatte. De kalder dem også for vågne.
eller det kalder vi os selv, vi er vågne. Woke? Nej. Det er noget helt andet. Det betyder det samme. Nej, vågen og woke, det er to vidt forskellige. Jeg ved godt, begreberne er to forskellige. Nemlig. Det var meget sjovt. Ja, jamen det er lidt, fjollet. Ja. Fordi jeg er ikke woke, men jeg er vågen. Ja. Jeg er virkelig vågen, og jeg vågner op med et bræt. Altså virkelig en rude awakening i 2020-21 stykker. Det var der omkring, det gik op for mig, det hele. Okay. Ja. Og det var lidt... Det er ikke en sjov verden at leve i. Altså, i starten i hvert fald, når man lige skal anerkende, at det her, det eksisterer rent faktisk. Det er fandme klamt. Det er fandme ulækkert. Jeg fik det overbevist. Altså, hvornår var øjeblikket, hvor du var sådan der, nu... det er svært for mig. Tro mig, det er svært for mig, fordi jeg er i midten af alt det her. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Så jeg vil ikke lyde nedladende. Nej. Men hvornår tipper du over til den anden side? Hvornår tænker du, den er helt galt, den her? Kan du huske øjeblikket? Shit. Det er jo... Der har været så mange... Der har været rigtig mange ting. Så der er ikke... Det har været en akkumulering af ting? Der har været mange små skub, som lige pludselig... Altså, jeg kan huske Christian Eriksen, der falder om i parken. Der tænkte jeg... Hold. Der tænkte jeg et eller andet. Nej, det er jo ikke sådan noget... Når du tænkte, vaccinen var skyldig, at han fik hjertestop? Ja. Okay. Også fordi han ikke må sige noget. Det er også mærkeligt. Han må ikke udtale sig om det. Skier også med det. Men det var en af de der små, du ved, små skub. Det var en af de helt små. Men også den der med, at hvis du... hvis verdens hurtigste vaccine før corona, den er udviklet på 4 år, den der hedder mumps-vaccinen. Det tog 4 år. Hvordan kan 4, 5, 6 forskellige selskaber eller firmaer så lige pludselig lave noget på 10 måneder? Det sad jeg... Det var det første, hvor jeg virkelig synes... Virkelig? Ja, det hænger ikke sammen, det her. Nå, okay, det er ellers en meget... helt fair forklaring på det. Er det? At der er mange flere penge til at lave en vaccine til verden. Som penge køber ikke tid. Jo da. Så kan du lave tingene meget hurtigere. Det kunne du jo ikke før, for du manglede funding. Hvad er bivirkningerne efter 5 år? Eller hvad er bivirkningerne efter 5 år? Hvordan kan du købe det? Hvordan kan du købe dig til det? Bivirkningerne, det handler jo ikke om at have 5 år til at mærke bivirkninger. Gør det det? Jeg har jo ikke sat mig ind i det, men som jeg forstår det, så er vi nu i 2023, og vi testede, og vi sprøjtede folk ind i 2020. Der... 21. Det var 21, det gik amok. Ja, men vi sprøjtede vel folk i... Nej, det gør vi nok ikke. 21, så 2 år, ikke? Ja. Jeg gider egentlig ikke... 21-22, og... der gik man amok med at sprøjte igennem. Nu kan jeg mærke, at vi går ned i det der, hvor i teknikaliteterne. Men jeg tror måske også bare, jeg vil gerne tilbage til at forstå, hvordan dit liv så har udviklet sig. Ja. Hvor er du efterladt på musikscenen, for eksempel? Hvordan står det til der? Jamen, jeg har jo sådan, at der er der sikkert smuttet nogle venner, nogle fans, nogle bekendte, nogle Facebook-venner osv. Det er der da. Men er det super vigtigt for mig? Nej. Det er vigtigt for dig at forstå verden, som du ser den. Det er vigtigt for mig, at... jamen, det er sgu svært at sige. Det er bare vigtigt for mig at lave det musik, jeg brænder for. Hmm. Og ikke får du lov til det, når du... Og ikke for at please andre. Men, får du lov til det, når du... Eller får du lov? Det kunne bare gøre det, men det. Kan du få lov til det, når du... Ja, har de holdninger, du har? Jeg var ved at... Du er ikke højorienteret, sagde du, i bilen. Ikke politisk på den måde, at jeg stemmer på Dansk Folkeparti og sådan noget. Nej, jeg stemmer ikke på nogen af de her partier. Nej, for du stoler selvfølgelig ikke på politikerne. Nej. Nej, det hele er... Yes. Det hele er, altså, når de alle sammen derinde, der er ikke en, der råber op om noget som helst. Tror du på Gud? Nej. Ikke som en eller anden herre, der sidder der. Der er 5.000 guder. Ja. Det er mere mit spørgsmål. Er du ikke? Så er der jo ingenting. Du tror ikke på systemet. Du tror ikke på Gud. Du tror i bund og grund. Du tror på skæbnen. Ja. Men det er jo en eller anden helligt ved det, kan man sige. Ja, det er jeg ikke også. Okay. Og jeg er også sådan, jeg er også spirituel. Er du det? Ja. På hvilken måde? Jamen, jeg tror på, at der er mere mellem himmel og jord. Men jeg tror ikke på en eller anden Gud. Jeg tror ikke, det er Gud og Jesus og alt det der. Det, altså... Jeg synes, det er fint, at... Og jeg fred være med alle dem, der kan bruge det, og også bruger det, og har, det skal dame have lov til. Mm. Ja, det er ikke sådan, at sige, nej, du må ikke tro på Gud. Selvfølgelig må man det. Jeg lægger ikke restriktioner for andre mennesker. Det gør jeg ikke. Men jeg tror ikke selv på det der. Men jeg er sådan spirituel anlagt, og jeg har også sådan, at
Det oplevede jeg med en tekst. Jeg skrev en sang i 2001, hvor at en hed Brian, han var lige død, og så skulle jeg skrive den her tekst til Brian, og så følte jeg, at han ordene de kom ud igennem mig fra ham her. Og det er lidt det spirituelle der, som jeg føler, at der er altså noget mellem himmel og jord, som vi ikke kan forklare. Så det er ikke så iskoldt, at der ikke er noget andet end bare kolde fakta. Selvfølgelig er der noget spirituelt, og selvfølgelig er der nogle skæbnesting, og selvfølgelig er der nogle ting, hvor jeg tænker mig, satan, hvordan kan det lade sig gøre det der? Det var da et mirakel. Altså. Kan man bløde Henrik Kral op? Kan man indgå i en diskussion med dig? Fordi jeg kan godt mærke, at lige så snart jeg prøver, så bliver jeg mødt af en... En mur? Ja, en mur, ja. Det er, fordi jeg er krebs. Det er skjoldet. Nå, så du tror alligevel på den del af... Du tror på horoskopet? Der er lidt små ting der i os, som jeg okay, synes... Okay, der er mange flere sider til dig jo. Ja, det siger jeg ikke sådan helt iskold. En mand, der ikke tror på vaccinen, men måske er helt nede med horoskopet, det... Ej, jeg er ikke helt nede med horoskopet, men jeg får at vide af mange af det der med krebsen der. Okay. Det der skjold, der du har. Og det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Det har jeg aldrig lagt skjul på, at jeg har skjold. Jeg passer på. Mm. Ja. Og der er ikke en vej til at... Jo. Det er der. Ja, ja. Det skal bare være på det rigtige tidspunkt. Jamen, det kræver også mange års venskab, og mange klar. Års, hvor man kan føle, at man har noget tillid til hinanden, ikke også? At nu kan vi snakke om alt. Så er jeg klar til at gå i dybden med ting. Det kan jeg godt lide. Ja. Det er fan af. Men et interview, og vi har aldrig mødt hinanden før, vi har aldrig mødt hinanden før, men du virker jo som en totalt fed type. Tak. Så det skal du have. Tak. Men det er ikke sådan, at nu er jeg klar til at gå i dybden med dybe følelser og sådan noget. Det har vi heller ikke tid til. Det var mere det der med, at, der er ikke noget... Fordi jeg tror, det du ligesom nogle gange refererer til der, jamen så ser jeg det der med Christian Eriksen ske, så er det her... Og det er klart, hvis du så bygger den historie op og bliver ved med, det er lidt ligesom når, på samme måde, når vi, der er rigtig mange klimafornægtere, der vil sige, hver gang der er en storm, eller der er et eller andet, jamen, det er klimaforandringerne. På lidt samme måde kan jeg fornemme, at du også har det sådan lidt, jamen det der, det kan knytte til det der, og så kan det knytte til det her, og så bliver det hele. Og så på en eller anden måde, for mig, der står i midten, så er du faktisk, så preacher du det, du lidt er imod. For det er lidt det samme, der sker. Ja, det er bare på den anden side. Ja, det er bare på den anden side. Hegne. Og så står vi herinde i midten også, som ikke har taget beslutningen, eller taget, hvad der sker. I laver lidt det samme nummer her, ikke? Ja, ja. Det er også derfor, jeg spørger, den der mur, hvornår kan vi... fordi nu er der jo alligevel gået to år, næsten, ikke? Hvornår kan man sætte Henrik Kral ned og sige, vaccinen virker måske? Det får man aldrig nogensinde til at... Det er der så mange beviser på, at det gør den ikke. Nej. Folk de får stadigvæk corona, selvom de er vaccineret. Ja. Faktisk i endnu højere grad. En vaccine er jo ikke en kur. Altså, det er jo ikke det kommer man jo så sagde bagefter. Ja. Der ændrer man jo forklaringen igen. Først så var den 95% effektiv. Så var den 90-80. Ja, bevares. For hver måned, der gik, så blev den mindre og mindre effektiv. Ja. Og sidst så var det egentlig kun for at forhindre at ryge på hospitalet. Nå, okay, det var ikke det, jeg sagde i starten. Ja. Så de flyttede the goalpost hele tiden. Men jeg lavede... Så ikke lige forløbig, den snak kan jeg køre så meget. Nej. Men jeg lavede noget fed research i... Det har været omkring 22. Når du siger, at jeg lavede fed research? Ja. Som alle kan gøre. Alle danskere, du kan også gøre det. Alle kan gøre det. Jamen, du gør det jo på nettet. Du gør det på Google. CNN, de havde en map over vaccineret i verden. Altså, hvor du kan se, hvor mange procent af det her land er vaccineret. Ja. Det sammenholdt jeg med en map af smittede og dødsfald over på et andet, det er Worldometer, det kender du. Det kender alle, det med befolknings i verden og alt det der. Der kan du gå ind og se hver enkelt land, hvor mange er smittede, hvor mange er recovered, hvor mange er døde. Og sjovt nok, når man så sad og så, hvor mange er vaccineret, hvor mange er døde og sådan noget, så kan man så se, de lande, der er mest vaccineret, det er der er flest dødsfald. Sjovt nok. Altså, jeg siger ikke, at det er det, men jeg siger bare, et land som Burundi, som jeg lader mærke til, hvor jeg tænkte, der er 38 døde efter 4 år med corona. 38 døde, der er ingen vaccineret. Ja.
Og det er et land, der er dobbelt så mange indbyggere som Danmark. Det skal lige siges. Du smider en masse tal ud her, som vi ikke kan verificere. Og der er selvfølgelig også, der er nok også en holdning til, hvorfor Burundi ikke har særlig mange smittede. Det kunne jo også, ligesom i hele Afrika, undgik hele smitten ret meget. Ja, hvorfor? Kunne jo have noget at gøre med varmen, og at man ikke bliver syg. Men whatever, det kan vi gå frem og tilbage om. Ja. Jeg tror måske også bare, at jeg vil prøve at binde sløjfe omkring det og sige, at vi har etableret, hvor du er i det her. Men jeg kan godt tænke mig at høre musikalsk. Ja. Yeah. Hvor går sådan en infant terrible som dig hen de næste par år? Kommer der noget musik? Sker der noget? Eller har du fundet fred i, at det var, hvad det var? Nej, jeg opretholder Firesoul bandet, og har også fundet et par partnere, som vi udvikler musik frem og tilbage, og idéer og sådan noget. Så planen er, at der skal komme noget musik, men jeg har hele tiden sagt, og det sagde jeg, altså det har jeg sagt til alle, der spørger, hvornår kommer den Firesoul-plade? Ja, når verden den kommer tilbage til normalen, altså når vi kommer tilbage til den normale verden igen, så vil jeg gerne udgive noget. Jeg vil ikke udgive noget i det her panik, som der er lige nu. Hvornår var verden normal sidst? Det var den i 19. Altså 2019? Ja. Der var den normal, som altså hvor der stadigvæk var noget tiltro til nogle ting. Altså hvor det ikke var bare 24-7 i nyhederne om en sygdom, og så 24-7 om en krig i Ukraine, så 24-7 om klimaforandringer, og nu er det så Israel. Og altså den der ensporethed, at det kun bare går amok med det. Mm. Det skete fra 2020, fra marts måned 2020, og så indtil, og det kører stadigvæk. Nu er det bare, nu har pipen bare fået en ny lyd. Så Henrik Kral vender tilbage, når der er fred i verden. Ja. Jamen, når der er fred i verden, så kommer Firesoul simpelthen og smadrer det hele, starter krigen igen. Sætter egentlig hele lort igen. Ja. Henrik, det er fascinerende om ikke andet at se den der, og det vidste jeg godt, den der viljefasthed, man har, når man virkelig brænder for noget, som du gør. Ja. Dine holdninger og idéer og meninger og din virkelighed taget i betragtning, så skal du vide, at jeg synes, det er fedt og det er modigt, at du kommer her. Ja. Fordi vi har haft gæster fra alle spektre til at komme og sige en masse ting, og jeg tror, det var vigtigt for mig, og for det vi gerne vil opnå her på Den Hårde Tone, at vi også simpelthen behandlede det her område, der hedder, at hvis man mener noget andet anti-mainstream, så især i musik, kan det være rigtig svært at begå sig. Man kan så sige, at det må så være vilkårene. Så er der Mads Beyer og rockstjernedrømme tilgængelige, hvis man holder sig for dydens sti. Jeg synes personligt, det er ærgerligt, det skal være sådan. Jeg kommer selv fra et kommunistisk land, hvor man kun måtte mene bestemte ting. Men igen, jeg vil bare sige, jeg synes, du er modig. Tak, fordi du kom hele vejen fra Aalborg for at være med her. Og jeg håber, du kommer med den 18. november, når vi har awardshow, og flyver ind igen, hvor der vil være en kæmpe fest. Ja. Du skal i hvert fald være velkommen. Hvis jeg får tid, så skal jeg nok komme forbi. Det er helt sikkert. Det lyder dejligt. Jeg siger tusind tak for snakken her, Mirza. Det var en fornøjelse at få luftet nogle ting, uden at gå for meget amok og for meget i dybden. Vi har simpelthen ikke tid til, og jeg har også nogle sponsorer, jeg skal tage hensyn til. Jeg kunne godt snakke om det her i 5 timer. Jeg kan godt love dig for, at jeg har været lidt nervøs for, hvad fanden der skulle ske, men jeg synes faktisk, at det har været pænt sobert, og mange af de ting, du siger, er ikke nyt under solen. Nej. Så jeg håber også, at lytteren tager det med de briller på, at det handler i bund og grund om at vise, hvad der kan ske, når man ikke er enig med majoriteterne. Man behøver ikke at slå hinanden i hovedet og sige, du er kraftedeme også forladelig. Og man kan godt være uenig på en pæn måde. Med de ord, tak for denne gang.